Okay, det her det er altså en Rasmus udfordres. Og det er elektrisk stød. Og vi har lige reserve. Vi har lige reserve. Ja, det er så værst. Det er så mig det. Ja. Og det man gør i den her elektrisk stød udfordring, det er, at man tegner en sort firkant med en spritus. Og det kan så være på din underarm. Yes. Og så tager man altså en telefon. Det er for det meste en iPhone, man bruger. Og så slår man altså blitz til. Og så tager man et voldsomt billede. Så tager man den helt tæt på. Ja, det gør man. Og så får man et stød. Så får man et lige så stille sted. Ja. Og nu prøver vi det altså. Nu prøver vi det. Okay. Nu springer vi ud i det, ikke? Kom her. Så er du her. Er du klar? Kom nu for Kom nu. Er du klar? Er du klar? Kom nu for helvede. Kom nu. Det virker ikke. Hvad sker der? Er du klar? Ja, jeg skulle så. Gør det ondt? Man kunne lige føle det. Gør det ondt? Man kunne lige føle det. Nå, jeg håber, det gjorde mere ondt. Nå. Ja, det var så... Men det var så dagens challenge. Det var så udfordringen for denne gang. Vi ses, Ohøj.